I den her video vil jeg lige fortælle lidt om, hvordan man kan sådan ligesom ramme ind, og hvad man skal være opmærksom på, når man rammer sine små paper arts ind, eller i det hele taget bare rammer ind. Det har selvfølgelig noget med komposition at gøre. Og en af tingene, det er altid det, der undgår at ramme direkte ind i et hjørne. Måske heller ikke helt lige i midten. Den her, den ligger lige et par millimeter ved siden af. Og så en god idé at beskære motiverne i det her, der er jo serigrafi derinde. Så man kan ikke sådan helt se det hele motiv, men nu er der beskåret. Og det gør, at man bliver nysgerrig for at se mere. Hvis vi så den her, så har den jo også noget landskab med ind i, og den har også noget motiv heroppe. Og ingenting rammer direkte ned i hjørnet. Der ligger en linje her, som rammer lige ved siden af det, og den vej op, og den vej. Så man skal sådan passe på hele tiden, at tingene ikke ryger ind i hjørnet eller i midten. De gode punkter, det er jo de der 4 punkter, vi har her, som her det gyldne snit. Der kan man godt, hvis man har et eller andet, man gerne vil fortælle, sådan ligesom prøve på at ramme det. Her er det mennesker for eksempel der i. Der jeg prøver på ikke, at de rammer midten, men mere ude i den ene side. Ja. Og her er der sådan lidt motiver, sådan måske lidt landskab. Der er lidt siv her, og der er måske nogle bakker og bjerge herinde, som går den vej ned og den vej op. Så der er også sådan tænkt lidt over, hvordan kompositionen kan være for, at et motiv kan blive spændende. Så jeg vil bare sige rigtig god arbejdslyst til, når du skal i gang med at lave dem her, for det er faktisk rigtig sjovt at sætte og lege lidt med. Og tak fordi du kiggede med. Hej.